Goddag. Her har vi så Karen Olsen. Johanne, nu må du lige... Hej. I dag skal vi så lige snakke med Johanne Brams, som har været inde og tage... Det går ikke. Hej. I dag skal vi så snakke med Johanne Brams, som dengang tog som en dag. Hej. Mathilde. Hej. Her har vi så Johanne Brams, som vil fortælle om den dag, hun tog LSD for cirka et år siden. Hvad er det sket? Hej. Her har vi så Johanne Brams, som vil fortælle om den gang, hun tog... vi kan tage den igen. Hej. Her har vi så Johanne Brams, som vil fortælle om den dag, hun tog LSD. Hej. Her har vi så Johanne Brams, som vil fortælle om den dag, hun tog LSD. Marie, du ikke Hej. Her har vi så Johanne Brams, som vil fortælle om den dag, hun tog LSD. Nå, Johanne, hvad skete der så? Jeg var sammen med 4 venner. Ej, så klart. Hej. Her har vi så... Hej. Jeg har en boble i munden. Hej. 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 Her har vi så Johanne Brams, som vil fortælle om den dag, hun tog LSD. Cirka et år siden. Nå, Johanne, hvad skete der? Hvem er der seriøst nu? Hælder den elefant i det, han? Hej. Her har vi så Johanne Brams, som vil fortælle om den dag, hun tog LSD. For cirka et år siden. Nå, Johanne, hvad skete der så? Hej. Her har vi... Du er dit ben, der. Hvorfor?